Hej alle sammen. Så ude i Ishøj Golfklub, ikke også? For jeg tænkte sådan, nu skal jeg ud og have lige slå nogle bolde og lige øve mig lidt. Og selvfølgelig så er jeg fucking dum, og så har jeg glemt min nøgler derhjemme, mand. Der, mand. Så nu er jeg bare rejst en hel time næsten, mand, hjemmefra. For ingenting, mand. For helvede. Nå, det er der ikke noget at gøre ved. Altså har jeg skal lige spørge om nogle ting også, folkens. Fordi jeg ved godt, jeg kan være i mediebranchen, ikke også? Og så fordi så har jeg set på TV3, der kan du caste dig, ikke også? Og så oprette en profil. Og jeg vil rigtig gerne sådan, ja, entertainer og sådan ting. Også bare, hvis man så melder sig til, og du så får du det der image sådan, at du bare bliver stemplet som en idiot, ikke også? Og det vil jeg jo heller ikke. Men altså, jeg synes jo det er sjovt at underholde, og jeg synes det er sjovt at være sådan lidt anderledes. Så jeg overvejer altså virkelig stærkt at lave en profil inde på TV3, og så se om man kan komme den vej. Ja, helt klart. Jeg ved ikke hvad I synes, men I må meget gerne skrive en besked ind, nogle kommentarer på hvad I synes. Om det vil være klogt at gøre, eller om det vil være dumt at gøre, eller whatever you know, ikke også? Ja, så men nu vil jeg være herude lidt, og så ja, gider ikke se dem nu. Det var satan noget lort, man. Kan man bare sidde herude og glo på en grøn mark. Og jeg er den eneste person derude. Den ikke engang man snakker hvor nederen. Men jeg håber bare I har en fantastisk skøn dag derude. Og ja, jeg har sgu ikke mere at sige. Men I må meget gerne sende en besked, ikke også? Fordi det er meget godt med noget support, eller hvad man siger, you know. Oh my god, man. Ja, have en fortsat god dag, ikke også? Hej hej.